Velkommen til den her video. I dag jeg sidder her og spiller med Survival Games med MCSG, så jeps. Jeg venter bare til vi går i gang, og det gør vi om 10 minutter. Nej, det er fedt, der er lavet det der ude. Det siger vi. Men jeps, så. Jeg skruer den lige lidt ned, og så sådan lidt mere ned på FPS, så. Yes. Cross fordi nej, det er ikke justeret ret meget, men yes. Sådan ja. Nej, desværre fik jeg ikke noget sort. Men ja. Okay, hvor skal jeg gå hen? Men ja, min mic, den er mega lower. Så ja, den koster kun 100 kroner eller sådan noget, så det er ikke så dyrt. Men det er en fin mic, som jeg kan finde. En lille smule. Nej, men den er ikke så høj. Den er heller aldrig. Jeg har aldrig prøvet sådan en mic før, så ved jeg ikke, sådan, hvordan man styrer den, og hvad man skal gøre. Sådan, ja, hvis man mener, så er det pisse der og så. Så hvis det er sådan lidt nogle gange. Ja. Ikke snakke om mix, så til det jeg vil. Jeg tror det er episode 6 eller sådan. Det er nogen god. Ej, nu er det fanget. Oh my god. Ej, det kan det ikke min. Okay, pis. Nej, nu kan jeg ikke komme ud. You wanna go? Oh my god. Men vi ses i næste game, så hej.